Præsentation og differentialregning og differentialkoefficienten. I den her opgave er mit mål at forklare og redegøre differentialkoefficienten. Dette vil jeg gøre gennem en mundtlig præsentation her, og jeg bruger samtidig også den her PowerPoint som mit visuelle hjælpemiddel. Jeg vil kort starte med at præsentere differentialregning, og derefter bevæge mig videre til en redegørelse af begrebet differentialkoefficient, og til sidst vil jeg slutte af med at bevise differentialkoefficienten i x0 for grafen f af x0 er lige med x i anden. Selve formålet ved differentialregning er i bund og grund at undersøge, hvor hurtigt en funktion vokser eller aftager i et bestemt punkt. Dette gøres ved at bestemme hældningen af tangenten til grafen i præcis det punkt, man undersøger. Jeg har taget udgangspunkt i et eksempel med en cyklist på en vej. Vi siger, at han cykler med 20 km i timen. Men spørgsmålet er så, om han gør det hele tiden. Hvad hvis han sænker farten en smule på et tidspunkt, eller øger den et andet sted, hvis han skal overhale en? Her kan differentialregningen bruges, fordi den bruges til at bestemme den øjeblikkelige fart, altså farten i et bestemt punkt, i stedet for at man bruger gennemsnitsfarter. Men inden jeg vil begynde at vise tingene grafisk, vil jeg først lige hurtigt nævne to begreber, nemlig sekant og tangent. En sekant er en ret linje, der rører grafen, den pågældende graf, to steder, eller i to punkter, siger man. Når man taler om at differentiere, så arbejder man oftest med andengrads polynomier. Man differentierer for eksempel sjældent lineære funktioner, da det oftest er overflødigt. For eksempel fordi, når man arbejder med differentialregning, så er man jo interesseret i at finde hældning af tangenten i et bestemt punkt. Men lige meget hvor du placerer punkten på en ret linje i et lineært tilfælde, så er hældningskoefficienten a for tangenten er jo lige hældningskoefficienten a for grafen. Så derfor behøver man egentlig ikke at differentiere i et lineært tilfælde. En tangent, som I kan se her, er en ret linje, der kun rører grafen i et eneste punkt, som i dette tilfælde er her. Samtidig er også den linje, man den linje, man gerne vil finde, da den viser grafens udvikling i et bestemt punkt, som så hedder x0 og ligger her. Jeg har tegnet sådan en flot graf her. På min graf har jeg både tegnet en sekant og en tangent. Sekanten den ligger her mellem A og C, og tangenten ligger her ved. Hældningskoefficienten, når man lader tangenten gå mod x0, hvis man så lægger mærke til hældningskoefficienten herover. Hvis x går mod x0, så går hældningskoefficienten mod, ramte jeg ikke helt så godt, men så går den mod 0. Det betyder, at det punkt, hvor tangenten rører, fungerer som en grænseværdi for differenskoefficienten. Og hvis vi lige kan komme tilbage her. Yes. Så vil jeg nu gå videre til et bevis for differentialkoefficienten i x0 for den graf, jeg havde tegnet lige før, nemlig f af x0 er lige med x i anden. Til at starte med tager jeg udgangspunkt i udregningen af hældningskoefficienten a ved lineære udtryk, nemlig a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det her kan vi gøre, fordi en tangent har en ret linje, og derfor kan bruges på den måde. Jeg kan på grafen danne mig to punkter, nemlig c, som har x0, x0 i anden, og a, som hedder x, x i anden. Og det her må jeg gøre, fordi at hvis man kigger på selve forskriften, så hvis du går 1 hen på x-aksen, så må du gå x i anden op. Så derfor hedder det x0, x0 i anden, og x, x i anden. Så sætter man det ind i modellen for sekanthældning, som ser ud således, med f af x minus f af x0, divideret med x minus x0. Og der plotter jeg mine værdier ind, så den derfor kommer på den lineære model, så den derfor kommer til at se sådan her ud. x2 minus x i anden minus x0 i anden, divideret med x minus x i anden. Grundet kvadratsætningerne kan vi nu skrive udtrykket ud på følgende måde. Så vi sætter det ud i to parenteser, så vi nu har x plus x0 og x minus x0 divideret med x minus x0. Derfor kan vi så også, ifølge kvadratsætningerne, må vi køre det ene udtryk ud med det andet, så vi derfor ender ud med
en hældningskoefficient, der hedder x minus x0. Hvis vi så på grafen herover lader x gå mod x0, må vi derfor skrive x om til x0, så vi derfor ender ud med en graf, der hedder f mærke for x0, eller den differentierede funktion for x0, er lige med x0 plus x0, som så derfor giver 2x0. Det betyder så, at den differentierede funktion for f af x0 er lige med x i anden, derfor hedder f mærke for x0 er lige med 2x0. Så differentiale koefficienten for x i anden er derfor 2x0.